hvordan vi udvikler os igennem det. Ja, hans, hvis man søger på astrologi, så findes ordet ikke i hans litteratur. Nej, men han har vel mundtligt sagt, at det har været en stor videnskab i det gamle Egypten, og mener jo så altså sådan, at det kan laves en slags videnskab ud af det. Og han har sagt, at det er ikke noget, der er så vigtigt for fremtiden. Det, han lægger mest vægt på, hvis man vil arbejde med sin egen udvikling, det er at tolke livets direkte tale. Hvad er det, jeg oplever? Livet er et spejl af mig, ikke sandt? Og så mener han også, at hvis man vil have vejledning, så kan man efterhånden, når man selv bliver mere åndelig og mere intuitiv, jo altså få mere åndelig vejledning. Og han mener, at det er meget bedre at koncentrere sig i bøn og i samtale med guddommen, at man vil forsvare den vej. Og han er meget inde på, hvis man har et problem, og tænker, hvad skal jeg gøre, hvis man beder om, at det må blive den bedste løsning. Også selvom det er lidt besværligt for mig, eller den mest kærlige løsning, hvad er den bedste løsning for helheden osv., så mener han, at man vil få de rigtige idéer. Det kan også godt være, altså hvis man nu vil jeg gerne udvikle mig, ikke? Så kan man også spørge om, lad mig få at vide, hvad for nogle fejl jeg har, lad mig få at vide, eller sådan noget. Så kommer der en, der fortæller en og siger en det. Men derfor kan man, jeg er da selv interesseret i astrologi, jeg synes, det der er utroligt, og det der er fantastisk, og det kan da, man kan for eksempel, når man har sådan en personlighedsanalyse, ikke? Så kan man jo få nogle ting frem om sig selv, som man ikke selv var helt klar over. Det kan man så lige få at gå og tykke på, og der har jeg nogle svage sider, og så kan man lære noget af det, ikke sandt? Og det kan da være ganske udmærket, også lidt som ham Alexander der. Det kan da være meget godt, hvis man kan få påpeget nogle svagheder på sig selv, og man får noget at arbejde med, og det er da udmærket. Men Martinus mener, at det er egentlig bedre, man koncentrerer sig på liv, for der bliver det også serveret. Der bliver det også serveret. Så på længere sigt, så skal man sådan blive mere uafhængig af, hvad skal man sige, af medier, klærvoyance og pendulering og astrologi. Og altså til sidst, så bliver det sådan, det er et forhold mellem mig og livet. Det er et forhold mellem mig og guddommen, og man indstiller sig mere og mere på at tale med livet og forstå, hvad livet taler til en, og bede livet om at få det at vide, man skal have at vide. Men jeg har selvfølgelig været lidt inde på de foredrag, det her med loven for tiltrækning og frastødning, jeg er jo lidt inde på, hvis nu man passer ind på den planet, så inkarnerer man der, ikke sandt? Og når vi skal lave en krop, så inkarnerer de organer, det passer hos mig, så inkarnerer de celler. Så på den måde kan man jo sige, at Martinus påviser i allerhøjeste grad, at der er en sammenhæng mellem makrovæsen og mikrovæsen. Og et mikrovæsen inkarnerer et makrovæsen præcis på det tidspunkt, hvor den passer ind i det. Så på den måde kan man jo godt sige, at generelt set, så understreger Martinus jo netop, at det ikke er tilfældigt, hvornår et mikrovæsen bliver født ind i et makrovæsen. Altså lad os nu for eksempel tage et eksempel med, at jordkloden siger, at nu skal jeg til at leve mere grønt og mere økologisk. Så inkarnerer der mennesker, som tænker grønt, ikke? Hvis jordkloden så bliver lidt sur og levereret lige til, så inkarnerer der måske mennesker, som gerne vil gå i krig. Eller hvis jordkloden siger, jeg tror lige, jeg skal have mig en lille snaps der, jamen så begynder man at drikke i den vestlige kultur, og der kommer en masse mennesker, som drikker en masse alkohol, ikke sandt? Så får jordkloden også lige sådan en lille snaps på den måde. Det kan være, at jordkloden siger, ah, jeg skulle måske prøve på at holde op med at ryge, ikke sandt? Jamen så kommer der mennesker, som er indstillet på at holde op med at ryge, ikke? Altså, så det er ikke tilfældigt, hvornår mennesker inkarnerer, hvad de inkarnerer, fordi at de mennesker, de inkarnerer ind i det, der passer i jordkloden, og jordkloden passer ind i solsystemet, altså, så det er levende væsener, der passer ind i hinanden, så principielt, så kan der laves en videnskab på det, og det er ikke tilfældigt, hvornår man bliver født ind, og man bliver lige født ind der, hvor man passer ind i systemet. Hele Martinus verdensbillede, det er jo det levende væsener inden i levende væsener, inden i levende væsener, inden i levende væsener. Og det er jo altså loven, altså der er en lov for inkarnation, man inkarnerer der, hvor man passer bedst ind, ikke sandt? Og det er altså i allerhøjeste grad et samspil mellem makrovæsener og mikrovæsener. Så ja, altså der kan laves en videnskab ud af det, det kan da være meget interessant, men i den sidste ende, så det er det bare, de folk er jo ikke så opmærksom på, at alt, hvad jeg oplever, det er livet, der taler til mig. Det, altså, man synes, det er jo tilfældigt, hvad han sagde til mig, og han er irriterende. Og, altså, man ser ligesom ikke spejlbilledet af sig selv. Man kan få meget mere information ud af den fysiske verden ved at blive mere opmærksom på livets direkte tale. Og det lyder måske lidt religiøst, men Martinus siger altså, Gud taler til os, eller livet taler til os. Og ellers så kan man sige, universet taler til os. Altså, det bliver hele tiden talt til os, og vi skal lære af det. Det er en undervisning og en opdragelse, og det er et spejlbillede af mig. Man kan få så mange informationer om sig selv ved at tænke på, hvad har de andre sagt og gjort med mig.
Man kunne måske også have fundet ud af det ved at studere en personlighedsanalyse i horoskopet. Men altså nogle gange så bliver det næsten mere direkte om. Det er bare det, man skal begynde at tænke i de baner. Intet af det, jeg oplever tilfældigt. Alt er en besked til mig. Alt er en undervisning. Så alt det ubehagelige, jeg oplever, det påviser nogle svage sider i min bevidsthed. Men det kan man så også i astrologien gå ind og lære en person, at sige, der har du nogle svage sider, ikke? Men de svage sider kan også komme frem på en anden måde. Og så siger Martinus, at vi har trods alt vores dagsbevidsthed på de fysiske planer. Han har også været lidt inde på drømme. Han siger det samme om drømme. Der kan laves en drømmevidenskab, og det er et univers. Men det er noget, man prøver på at fiske ud af det underbevidste eller det ubevidste, ikke? Og der siger han, jamen det er da meget nemmere, hvis man begynder at forstå, at ligesom som jeg sagde for dig, altså drømmen, det er mit eget univers, men altså det univers, jeg lever i, det er også et billede af mig. Altså mit drømmeunivers er et billede af mig, men det levende univers rundt omkring mig også. Og når man kommer på den idé, altså man skal jo også for at tolke tyde drømmene, og så skal man jo være enig i, hvordan man tyder drømme, ikke? Men det bliver noget helt andet, når man begynder at tyde virkeligheden. Og der kan man sige, at man får det er lidt sværere at få ren information ud af drømmene, for det er sådan lidt symbolsprog, og nogle gange så er det også lidt kaotisk, ikke? Så det Martinus peger på, det vi skal i en helt anden grad begynde at øve os i at tolke livet, og opleve livet af levende. Der er ikke noget som helst, der er tilfældigt i livet. Det er livet, der taler til mig hele tiden. Og det er jo en helt anden retning at begynde at forske eller blive opmærksom på det. Så. Men ja, der findes et foredrag, hvor han har sagt noget om, at der er nogle kræfter imellem planeterne, og det er ikke helt tilfældigt, og det er sådan lidt. Men ordet astrologi har han ikke brugt, i hvert fald i den skriftlige litteratur. Ja. Du snakker meget om, at gentræne sine erfaringer, ja, op til 30 år. Ja. Men kan du lige følge Martinus en forklaring på, hvorfor der er så mange mennesker, der får depressioner og kriser, efter de fylder 30? Ja, altså for det første, så har jeg den opfattelse, at det materialistiske livssyn, det har nogle konsekvenser. Og det materialistiske livssyn, det er at tage et voldsomt fat nu. Så altså hvis vi går 50 og 100 år tilbage, så er folk mere religiøse. Og med et religiøst livssyn, så er der altså en mening med livet, ikke? Og hvis det ikke er en mening med livet, så er det i hvert fald Guds vilje. Altså så ligger det i sikre hænder, ikke? Men med materialismen, nu for eksempel når man regner, så er det jo mutationer og tilfældigheder. Og så er livet faktisk tilfældigt og meningsløst i et absurd teater. Og det er et farligt livssyn. Og Martinus har jo forklaret meget om, hvordan er fejltænkning. Hvis man føler sig som et offer for omstændighederne, man føler, at det er uretfærdigt at blive uretfærdigt behandlet, og med fysiske øjne, når man har et rent materielt livssyn, så er det alle de andre, som er skyld i mine problemer. Det er min chef, det er min kollega, det er min far, det er min mor, det er socialdemokratiet, eller det er kommunisterne, det er indvandrerne, det er vejret, det er hele tiden de andres skyld. Og så begynder man at få negative tanker, så taber man livskraft, og man bliver nemt syg, og han har jo især peget på, altså at martyriums tanker og offertænkning, altså man skyldbelægger andre, det er deres skyld, det giver mangel på livskraft, og det fører til unaturlig træthed. Og unaturlig træthed og træthed og depressionssyndrom hænger jo meget sammen. Altså når man er meget deprimeret, er man meget træt. Og jeg har også tit selv været meget træt, så en af mine yndlingsartikler i Martinus' bøger, det er en artikel, som hedder Unaturlig træthed. Og Martinus har lavet sådan en bogserie på 28 små bøger. Og bog nummer 16 hedder Reinkarnationsprincippet, og i den bog findes der 4 artikler, og der hedder den ene Unaturlig træthed. Og det er altså virkelig en beskrivelse i årsagen til depression og træthed. Og det er altså det, at man synes, livet er urimeligt, det er uretfærdigt osv. Så jeg vil sige, man vil ikke i nogen som helst anden kulturperiode i hele menneskens udvikling få så mange depressioner som netop i den materialistiske epoke, fordi livet er mere eller mindre meningsløst. Og da jeg gik i gymnasiet, der skulle man jo læse de franske eksistentialister. Vi venter på Godot og Sartre og Ionesco osv. Men de var meget logiske. Hvis man tager som udgangspunkt, vi har kun ét liv. Er det så retfærdigt? Er det rimeligt osv.? Det er jo så uretfærdigt. Nogle bliver født syge, og nogle bliver født raske. Nogle bliver født i rige lande og i fattige lande. Og, altså, livet er simpelthen hammer uretfærdigt, som kun har ét liv. Så det er rigtig nok et etlivsteori. Så er livet et absurd teater. Og hvis man virkelig skal drage den logiske konsekvens af et materialistisk livssyn, det er absurd teater. Det er fuldstændig urimeligt, det er uretfærdigt, det er ukærligt.
Og det er ikke sundt at leve sådan nogle tanker. Men faktisk er det en sikkerhed at leve i det religiøse. Selvom man ikke fattede en brik af det næsten. Bare man kunne sige, det er Guds vilje, det er Herrens vilje. Så er det ok. Og så siger du så det der med, hvorfor det kommer flere og flere. Jamen det er jo så fordi, at hvis nu du lever i 75 år, som Martinus er inde på, så kan man også være 75 år på det åndelige plan. Ikke? Så en reinkarnationscyklus kan tage 1,5 år. Ikke? Og det vil så sige jo altså, at jeg mener, at et religiøst livssyn, det giver sig ikke udslag i depression, og man skyldbelægger andre vel. Men nu er der sket noget inden for de sidste 1,5 år. Ikke? For 1,5 år så gik de næsten alle sammen i kirke, ikke? Og det er de holdt op med nu. Nu er de blevet materialister. Kirkerne står jo tomme, ikke? Så det skulle være mit bud på dit spørgsmål, ikke? At når de ikke har været op til 30, så er det fordi, at de har ligget i religiøsiteten, og det hele har ligget i trygge rammer, ikke? Men så måske i slutningen af sidste liv, der omkring, så er de ved at blive trætte af kirken, ikke? Og så det kan også godt være, at de tidligere, altså, de er sådan lige ved på næbet til det, men så nu, så springer det altså ud i fuld blomst, at man kasserer det religiøse, ikke? Men så mener Martinus, man skal jo ikke tro blindt, men så kommer der jo så i kraft af åndsvidenskaben, så får man jo et nyt åndsvidenskabeligt syn på liv, som kan give mening i tilværelsen. Når du så begynder med reinkarnation og karma, så får du mening. Og det giver livskraft og styrker, og det er med til at modvirke. Der er et sted, hvor Martinus er inde på, at folk, som er trætte, og for så vidt altså også deprimerede, de kan komme ud af det med relativt enkle midler. Han siger, lige så snart man siger, jeg er selv årsag til min skæbne, så begynder livet at vende tilbage. Så begynder kraften og styrken at vende tilbage. Men du vil opdage, hvis du snakker med nogle deprimerede mennesker. Det er altså et eller andet galt. Det er deres ægtefælle, det er deres chef, det er nogen, der har bremset dem, det er nogen, der har stået dem i vejen, og de har en tendens til ikke at kunne tilgive og en bitterhed. Og det giver træthed, og det giver altså træthedsdepression og udbrændthedssyndrom osv. Og det er så helt logisk. Hvis man synes, hvor er det skønt at leve, livet er dejligt, hvor har jeg det godt. Det skal jo nok blive spændende at se, hvad vi skal lave i morgen, og hvad jeg skal opleve i morgen. Han definerer lige frem livskraft som glæden ved at være til, glæden ved at eksistere, det er jo livskraft. Men hvis man går af sur og utilfreds, så er det galt med sygesikringen, og så er det galt med arbejdsforholdene, og så er det indvandrerne, og så er det regeringen, og så er det skolen, og så er det dem, og så videre. Ja, og så er man ovenikøbet lidt syg, og det går ondt, og sådan noget. Så er livet ikke særlig sjovt, vel? Og så siger Martinus, så er der nogle tanker, de giver tab af livskraft. Og det fører sig til en unaturlig træthed. Hvis man har knokler og arbejder, så bliver man træt. Og enhver naturlig træthed kan repareres med søvn og hvile. Men det findes en træthed, altså en depression, som ikke kan repareres med normal søvn og hvile, fordi årsagen er ikke fysisk arbejde, det er, at man har en fejl i sin bevidsthed. Derfor kan depression og unaturlig træthed kun rettes op ved, at man begynder at arbejde på sin egen bevidsthed. Og det er simpelthen det, der er det sværeste ved det hele. Det er at indse, at jeg selv er årsag til min skæbne. Og det er jo så utroligt. Og jo værre man har det, og jo mere syg man er, jo mere usandsynligt bliver det med den her skæbne lov. Og jo mere uhyrligt folk opfører sig over for mig. Ej, sådan har jeg godt nok aldrig været. Og derfor kræver det altså virkelig meget faktisk at gå ind i det her. Der var også en gang, der syntes, at Martinus' kosmologi var verdens mest ubekvemme teori. Og ubekvem vil jeg sige er to årsager. For det første, alle problemer, alle besværligheder, alle sygdomme, du er selv årsag til det. Og hvordan kommer jeg videre og får mere medfølelse med lidenhed? Det gør man ved at gå erfaringernes vej. Jeg kan kun få mere med lidenhed ved selv at lide. Jeg kan kun komme til at føle mere med andre ved selv at være de problemerne og smerterne. Medfølelse med lidenhed, det er det samme som humanitet og kærlighed. Og det går ved at gå erfaringernes vej, ved at skal erfare mine egne konsekvenser af mine egne fejl. Er det ikke en kedelig teori? Jeg er selv årsag til problemer, og jeg får kun mere med liden her medfølelse ved at gå igennem erfaringernes vej. Så det, man må sige, at eller det, jeg tror også, det er derfor, der er så få folk, når jeg holder foredrag om Martinus' kosmologi. Det er en ubehagelig teori. Altså i den sidste ende, så er den altså meget behagelig og meget god, men altså, det er ikke sådan lige det, folk har lyst til at høre. Og specielt ikke, hvis man har store problemer og træt og sådan noget, at så lige det hele skal henføres til en selv. Det er meget ubehageligt og ubekvemt. Og det er der altså en udpræget tendens til det materialistiske. Man kan, med materialistiske øjne er der jo ikke nogen karma, der er ikke nogen retfærdighed, der er ikke nogen guden, der er ikke nogen højere retfærdighed. Det hele det bliver jo tilfældigheder, meningsløsheder og uretfærdigheder. Og det har altså konsekvenser i form af depression. Måske lige lidt mere mundt, hvis man kan gå ind for, at man skaber sine egne mirakler. Ja. Hvad siger Martinus om mirakler, hvis han overhovedet bruger de ord? Jo, det bruger han. Okay. Ja, for, altså han siger for det første, at
at når vi kalder det mirakler, så er det bare fordi, vi ikke kender de naturlove, de sker efter. Okay. Altså, der er mirakler, det er bare nogle ukendte love. Og Jesus kunne lave mirakler ifølge Martinus, og han mener altså også, at han nævner nogle gange luret, som man snakker som en gamle med de der mirakelhelbredelser osv. Så det mener Martinus, altså han mener i hvert fald, at Jesus lavede mirakler, ikke? Men altså i en forstand er det ikke mirakler. Det er ikke mere mærkeligt, end man bygger et hus eller skaber et hus. Altså det følger visse love, ikke sandt? Men så skal man jo altså have sådan nogle evner, højpsykiske evner, som Jesus havde, for at kunne lave sådan nogle mirakler. Men han har ikke snakket så meget om det, men der er et foredrag, hvor han siger, at man skal også tro på det for at kunne lave mirakler. Og så laver han sådan et meget sjovt billede. Han siger, længere ud i fremtiden, så bliver det lettere for mennesker at lære at lave mirakler. Og så ved ikke, om han går 1000 eller 1500 ud i fremtiden, så siger han, og det kunne han sådan se, at så kunne det godt være sådan, at så sidder nogle mennesker rundt omkring et bord, og de sidder og snakker, og de har det hyggeligt sammen osv. Men så er der altså nogen, de er kommet så langt i udviklingen, at de er kristusvæsener. Så siger de, tak for samtalen, og så dematerialiserer de sig. Og så forsvinder de, og så bliver de andre siden tilbage ved bordet, ikke sandt? Og så er det, Martinus siger, ja, når de ser, at det kan lade sig gøre, så kan de forstå, at mirakler er mulige. Og derfor bliver det nemmere for den slags mennesker at lære at lave mirakler, for de selv set det. Men når vi nu lever i vores materialistiske tider, så tror man ikke på det. Så altså, jeg ved ikke, det siger man så tit, men Martinus er inde på, at man skal altså også selv tro på det. Men man skal altså også, det er ikke nok at tro på det, man skal altså også have et vis udviklingstrin eller en vis standard. Men det hænger altså også noget sammen med, at man skal også virkelig tro på, at det kan lade sig gøre. Og hvis man så har set det med sine egne øjne, så har man jo en helt anderledes tro på det. Det er også det, man siger, at man kan gå på vandet, hvis man tror på det. Nu ved jeg ikke, hvor morsomt det er, men det er jo sådan en mand fra Jylland, der, han fik også at vide, at altså, du kan gå på vandet, hvis bare du tror på det. Og så går han jo ud, og så plasker han i, og så er det, han siger, at twillpinde, altså, ja, ja. Og så troede han jo ikke på det, så det er jo klart, at han, så, men ja, men altså, Martinus taler så lidt om, at twillpinde, jamen, jeg tvivlede alligevel på det, altså, jeg tænkte det nok, eller, jeg tvivlede jo nok, jeg tænkte det jo nok. Altså, du kan gå på vandet, hvis du tror på det, og så plasker man i, ja, jeg tænkte det jo nok. Så havde han jo alligevel ikke troet på det, som han skulle. Men altså, Martinus taler om lavpsykiske evner og højpsykiske evner. Og højpsykiske evner er nogle psykiske evner, som man kun kan få, når man har en høj moral. Så findes nogle andre psykiske evner, som man godt kan få med en lavere moral. Det findes jo også indianer og shamaner og sådan noget. De bruger deres psykiske evner til at bekæmpe sortfodsindianerne, og nu bliver vi snart angrebet af dem, og det er voodoo og, altså, og sort magi, og det var der også meget af i middelalder. Man kan godt bruge sin psykiske evner til at gøre noget slemt med, men altså, man kan godt have nogle psykiske evner, selvom ens moral ikke er i top. Men der er nogle evner, dem får man kun, når man har sin moral i top, og det havde Jesus. Han praktiserede næstekærligheden, ikke? Så altså, med at lave de her mirakler, de kræver altså også et vist udviklingsstandard, et vist moralsk niveau. Og Martinus har prøvet at male ud, hvis man kunne lave de der mirakler på lavere udviklingstrin, jeg tror det er Livets bog, bind 2, han siger, så kunne man jo sige, der ham kan jeg ikke lide, så kunne man holde sin fjendes ansigt fyldt med bylder og pest og materie osv. Og så hver gang han kom så tænkte man bare lige på, at han skal se sådan ud, og så ville han se sådan ud igen. Altså det er jo helt forfærdeligt, hvis primitive mennesker havde sådan nogle mirakelkræfter, ikke sandt? Fordi så ville man jo bruge dem til at bekæmpe andre mennesker. Så det er jo klart, at så længe man kan finde på at bruge sådan nogle åndelige evner til at ødelægge andre mennesker og ødelægge deres sundhed, så får man dem ikke. Så de der evner til at lave mirakler kræver altså en vis kærlighedsstandard, en vis moralsk evne. Og det ser man selvfølgelig også mange af dem, som er healer og behandler, ikke sandt? Mange af dem gør det jo af kærlighed for at hjælpe, og de, mange af dem er også meget religiøst indstillet og beder om at være redskab for Gud, og beder om at gøre det gode og det kærlige osv. Og der er det jo også nogle gange lige frem, at højere åndelige kræfter kan gå igennem en, ved at man er indstillet på at gøre kærligheden, så kan man blive redskab for, at der er nogen. Og derfor kan man også måske være med til nogle gange at lave nogle små mirakler, hvis man er på bølgelængde med en højere kærlighed. Vil det sige, at du siger, at voodoo, det virker ikke? Jo, det jeg skulle sige med det, det var bare for, at jeg skulle prøve at eksemplificere, at der findes noget, der hedder lavpsykiske evner og højpsykiske evner. Lavpsykiske evner kan man godt have med en lav moral. Og et eksempel på lavpsykiske evner, det er når man dyrker voodoo. Det er nogle evner, man kan. Men altså, man kan sige, at det er meget enkelt på en måde. Det er alt, hvad man tænker, det er magi. Og hvis man har onde tanker om andre, så udøver man faktisk voodoo eller sort magi. Og hvis man har positive tanker, hvis nu man går og siger, bare naboen snart kunne dø af kræft, så jeg kunne få en bedre nabo, eller bare min onkel lyver, så jeg snart kunne dø, så jeg kunne arve ham, eller sådan altså.
eller chefen i barn, der snart vil komme ud for en ulykke, eller sådan et eller andet. Altså man ganske kort og brutal, altså man ønsker egentlig lidt ondt over andre. Det siger Martinus, det er sort magi, og på et vist niveau, så virker det ind på andre mennesker, at man har onde tanker om dem. Det skader dem på en måde. Og hvis du går i forbøn for nogen, og sympati og beder for dem, og tænker positivt om, så går det også ind, ikke? Så sådan set, uanset om du tænker det ene eller det andet, så er det magi, at det går ind, ikke sandt? Det virker på alle niveauer, ikke sandt? Men det her, mange af de ting, som Jesus kunne lave, det siger Martinus, det er højpsykiske evner. Og det vil altså sige, når man er med bevidstheden, altså nærmest behersker den fysiske materie, kan materialisere og dematerialisere, det kunne Jesus jo faktisk, når han lavede mirakler, ikke? Men hvis man havde de evner på lavere trin, så brugte man, du siger, ødelægge sine fjender med. Og det får man så ikke lov til. Så hans definition af højpsykiske evner, det er visse evner, som kræver en vis kærlighedsstandard, en vis moral for at få dem. Men for at tænke ondt om andre, det kræver ikke nogen særlig høj moral. Så det kan så være sådan lidt, hvad kan man sige, med psykiske evner, men altså, de der medicinmænd og voodooer, de kan jo godt lave en masse ondt, men de kan altså også godt få lov at blive lidt klærvoyant og lidt psykisk og få lidt adgang til det psykiske plan. Og jeg ved ikke, men jeg har ikke studeret det så meget, men der er altså også visse psykiske evner, som man, hvis man virkelig træner meget og gør en teknik og øver og øver og øver, så kan man altså også godt lave ret bemærkelsesværdige ting, hvis man har trænet meget af teknisk vej for at få en eller anden psykisk eller åndelig færdighed, ikke sandt? Så man kan altså også godt, selvom man måske ikke har den allerhøjeste moral, alligevel ved en meget intens træning, lave ret imponerende ting af psykisk vej. Men det følger jo skæbne og karma-loven, ikke sandt? Og det er jo klart, hvis man benytter sine psykiske evner, det siger de også nogle gange med clairvoyante, de må ikke spille på roulette og spille på lotteriet og sådan noget, fordi det så får... Ja, det kan virke skadeligt tilbage på dem selv, hvis de misbruger deres evner til at berige sig selv, om så må sige, på andres bekostning eller sådan noget. Men i det øjeblik, man er interesseret i at bruge sine evner til gavn og glæde for andre, så er det meget velsignet. Og ellers, hvis man er i tvivl, så siger Martinus jo altid, at man skal rette bevidstheden mod Gud. Og hvis man så skal prøve at lave et eller andet, gøre et eller andet, så kan man jo bede om, at Guds vilje må ske, og det må være beskyttet af Gud, eller være under Guds velsignelse eller sådan noget. Så er man på den sikre side, så kommer der ikke noget ondt ud af det. Men det er noget andet, hvis man skal demonstrere, at jeg er psykisk evne. Nu skal I se, hvor dygtig jeg er, og nu skal man prale lidt med det. Og i virkeligheden er det måske ikke fordi, at man er kærlig. Det er sådan lidt mere åndeligt hovmod eller gærighed. Der siger Martinus, der kan man godt risikere at komme i kontakt med de lavere astralplaner, og komme i kontakt med lavere åndelige kræfter. Og han siger faktisk også, hvis man nu ønsker, at nogen skal dø, eller sådan et eller andet, at der kan man faktisk godt sætte nogen på det åndelige plan i gang, altså sætte nogen for de lavere. Altså, der er jo også nogle mennesker, de er onde før de dør, de er også onde efter de dør, osv. Dem kan man faktisk også godt komme til at arbejde lidt sammen med, ved at have sådan nogle onde tanker. Jo, men Martinus mente jo, altså, det var ikke for ingenting, at den var den der katolske inkvisition, og vi hørte om den i dag, det var jo forfærdeligt med alle de der uretfærdige heksebrændinger osv. osv., men Martinus mente, at det har altså spillet en rolle i udviklingen. Altså, der var mange, altså ikke voodoo, det hed jo ikke der, men altså, der var meget sort magi i middelalderen, og det var jo så en meget grov og meget, men det var faktisk på en måde nødvendigt, altså det var med til at stoppe meget sort magi, fordi at det blev gået så voldsomt til værks, ikke? Så på en måde blev det jo så næsten også udryddet. Så det var altså ikke helt meningsløst, men det er ikke fordi, jeg skal stå og forsvare og reklamere inkvisitionen og alle de der mennesker, der blev dræbt og så videre. Men det var med til, og det var mange hekser, så de blev jo brændt helt uretfærdigt, som vi ser i mange bøger og så videre. Men der var også meget sort magi, jo, ikke? Som man så på den måde faktisk fik bremset op eller dæmmet op for. Ja? Men jeg læste noget om indianerne, også nogle af de shamaner, de mente, en sort magi, det var et lån. Ja. Når man giver, hvad det hedder, og det et eller andet sted, der er meget inspirerende, fordi det viser lidt visdom i det, ja. At det rammer altid den, der kommer til heksedonner, ja. Og får udøvet den sorte magi, ja. Det rammer altid ham også på et tidspunkt. Ja, så det er altså karma-lån. Det er et valg, ja. Du kan tage. Ja. Jamen, så er det jo et lån, ja. Hvis du låner noget penge, så det er dejligt at få penge. Det er et lån, du kan tage. Ja, jamen, det kan jeg godt forestille mig, og det er bare... Altså, kan man sige, ligesom med karma eller skæbne. Men konsekvensen kommer senere. Ja, ja. Jo. Det kan være dejligt at få en masse penge, og så låner man. Men på et eller andet tidspunkt skal man jo have slidet med at betale dem tilbage. Så. Ja. Hvad sagde man synes om andre religioner, buddhismen og hinduismen? Jamen, han så alle andre religiøse mennesker som brødre i udviklingen. Han så, at alle er på vej mod det samme mål. Alle er på vej mod lyset.
Og han så alle religiøse mennesker som åndelige brødre i udviklingen. Vi er på vej det samme vej hen. Men han kunne se, at vi har forskellige erfaringer. Og derfor skal vi også have forskellige åndelige lærere. Og derfor er der altså blevet mange forskellige religioner, fordi vi har en forskellig fortid og en forskellig baggrund. Og så han også religionerne lidt som ligesom børnetøj. Så køber noget nyt tøj til børn. Det er dyrt at have børn, siger man, fordi så vokser de ud af det. Så skal man jo købe nyt tøj, ikke? Og så sammenligner han også religionerne med børnetøj, fordi menneskeheden udvikler sig. Og der har været mange religioner ned igennem tiden. Så havde grækerne deres religioner, romerne og vikingerne osv. Og så vokser man, og så er man det gamle testamente, så vokser man ud af det. Så han ser, at alle religioner er nødvendige. Altså selv de primitive religioner har spillet deres rolle engang, ikke? Ligesom altså børnetøj, småt tøj til små folk, og mellemtøj til mellemstore, og stort tøj til store folk. Sådan er det også ligesom med religioner. Religioner er tilpasset udviklingstrinet, ikke? Og han siger, at enhver religion, som findes, den har sin berettigelse, så længe den kan inspirere mennesker. Og det er jo klart, at hvis man kommer mere med Odin og Thor, og det er det ikke nogen, der gider at høre på i dag. Hvis det ikke er nogen, der kan blive inspireret af det, så dør det også af sig selv. Men det er så altså, Martinus mener, at enhver religion, som kan inspirere mennesker, den har sin berettigelse i og med, at den inspirerer de mennesker. Men på et tidspunkt, så er religionen jo, ligesom børnetøj, den står jo stille, fordi den sammenlærer. Hvis så folk er udviklet sig videre, til sidst er det ikke nogen, der får inspiration af den religion, og så uddør den af sig selv. Så på den måde har Martinus jo et meget tolerant syn på det, men han mener så alligevel, at uanset hvad for en religion man er i dag, så er det ingen, der kommer udenom i den sidste ende og skal studere åndsvidenskab for at forstå, hvordan livslovene fungerer. Altså vi skal alle sammen i den sidste ende blive selvstændigt tænkende mennesker. Og der mener så Martinus, at åndsvidenskab det er så den sidste stykke i den religiøse udvikling. Og den har det formål at hjælpe mennesker til selvstændig tænkning. Den har det formål at lære folk og selv at forstå det. Vi skal jo til sidst blive vores egne autoriteter. Til sidst, så skal vi selv indvise, så er det kun mig og guddommen, eller mig og livet. Så religionerne er en slags børnestadie, hvor man tror på præster og biskopper og paver og ceremonier. Og det er guddommeligt, at der findes hjælp og vejledning på alle trin. Men nu er vi så langt frem i intelligent udvikling og forståelse. Så nu, især i kraft af den her intelligenseksplosion, som også har ført frem til materialismen, det er jo alle tiders med, for så kan vi også begynde at forstå de filosofiske problemer og livsproblemer. Martinus' mål er ikke at få tilhængere og få nogen, der tror på ham. Hans mål er at hjælpe folk til selvstændig tænkning. Hans mål er at hjælpe folk til selv at forstå livet. Så siger Martinus, sådan og sådan der fungerer livet. Jamen, så kan man selv gå ud og kigge efter. Jeg sammenligner tit med Rostrups Grønne Flora. Jeg har læst botanik en gang, ikke? Det er en håndbog i at jagte blomster. Gå ud i april og se, så er der nogle blå blomster i skoven der. De ser sådan og sådan. Ja, det er rigtigt. Nu kender jeg den blomster. Så ved hjælp af den bog, så kan jeg sidst krydse af, når jeg har set alle blomster, og så står der beskrivelsen i bogen, og det stemmer med det, jeg ser. Og så har Martinus lavet livets bog i 7 tykke bind, og da han siger, at det er en håndbog i at iagttage livet. Så Martinus, nu ved jeg, det var jo mindre, jeg fik det udtryk, at jeg står og fordømmer folk, som spiser kød, eller fordømmer folk, som drikker. Sådan. Det gjorde Martinus ikke. Han sagde bare, at hvis man drikker, så virker det sådan. Og hvis man spiser kød, så virker det sådan. Og det må folk selv om, men det var Martinus' opgave at forklare, hvordan livet fungerede, ikke? Og så kan man så sige, at det tror folk ikke på. Jamen så beskriver Martinus, hvis man gør det og det, så virker det sådan og sådan. Og så kan folk jo bare begynde at kigge efter og undersøge det. Og så mener Martinus efterhånden, så vil folk alligevel med egne erfaringer se, at det han skrev var rigtigt. Og så siger han, at man skal kun tro på det, når det er bekræftet ved egne erfaringer. Og så får man en helt anderledes livsopfattelse. For i den sidste ende, så er ens livsopfattelse baseret på, at man har bekræftet det med egne sanser. Ikke? Så Martinus vil jo helt væk. I den sidste ende skal det ikke være noget med at tro, og tro på Buddha eller tro på Jesus, eller sige, det er rigtigt, fordi det står i Bibelen, det er rigtigt, fordi det står i Koranen, men altså man skal komme til, at det er rigtigt, fordi jeg selv er erfaret, det er rigtigt, fordi det kan jeg selv se i livet. Så for nogen tror måske, at Martinus det er en sekt, og man skal tro og være tilhænger, men det er faktisk det modsatte, det er faktisk det, at han ønsker, at man skal være så kritisk som muligt over for hans analyser. Og hvis selvfølgelig man har været meget, meget kritisk, og man bliver ved med at være kritisk, men hvis det så i den sidste ende viser sig at være rigtigt, så er det meget større værdi, fordi nu har man så virkelig undersøgt det grundigt, og til sidst må man erkende efter meget arbejde, det er jo faktisk rigtigt, så er det jo blevet ens egen forståelse. Og det er jo det, at ens livsopfattelse i de sidste trin imod fuldkommen, den skal baseres på egen forståelse og egen erfaring. Og så er det jo altså, at vi skal blive vores egne autoriteter, og vi skal selv blive Kristusvæsen. Og så er der altså mange trin undervejs. Og der peger Martinus altså på, at vi er faktisk ret langt fremme nu
i den religiøse udvikling. Vi er kommet så langt frem nu, at vi er kommet til åndsvidenskaben. Vi kan selv begynde at se, hvordan det fungerer. Og vi kan selv begynde at have vores personlige forhold til universet. Vi kan selv begynde at have vores personlige forhold til Gud. Det spiller ingen rolle, om man er katolik eller jøde, om man er med i noget religiøst samfund. Men det er ikke det, der drejer sig om. Det drejer sig om mit forhold til livet. Mit forhold til guddom. Og så bliver det også meget mere, som man kan sige, altså, ja, Martinus han taler om livets religion, som har alle som medlem, selv fuglen og dyrene, og alle er med i livets religion, ikke sandt? Og det er så det, man skal dyrke i. Skal man dyrke nogle religioner, så bliver det jo livets religion, og det bliver så i den sidste ende, altså, at man føler sig selv ansvarlig over for universet, man føler sig selv ansvarlig over for Gud, eller føler sig selv ansvarlig over for alle andre mennesker, fordi alle levende væsener er jo celler i guddommens organisme, så... Så... Sådan ligger. Tid i sådan en samling af nogen, der så vil sige, jamen det er så en anden region. Ja. Hvad svarer du der? Ja, altså der findes jo, så skal man selvfølgelig til at definere, hvad er religion? Yes. Hvad er religion? Ja. Og så kan man sige, at der er to ting, jeg skal have sagt. Og det for det første, så er det så, hvad er karakteristiske religioner? Det er, at der er en forsamling, der er et medlemskab, der er fælles bøn, der er fælles sang, der er ceremonier, der er dragter, der er ritualer osv. Alt, der er fine klædedragter, alt sådan noget, det karakteriserer religioner. Der findes intet af dette i Martinus' kosmologi. Det er ligesom, Martinus' bøger, de står på hylden, lige så vel som Karl Marx og Freud, og det er frit tilgængeligt. Og Martinus har jo, der er kursuscenter for dig, og han har gjort alt, hvad han kan. Han siger, her skal vi ikke have nogen som helst religiøs arver. Et hvert frit menneske skal kunne komme og høre et foredrag og gå hjem igen. Der skal ikke være fælles visualisering, der skal ikke være fælles sang, der skal ikke være fælles meditation, der skal ikke være nogen dragter, der skal ikke være nogen ritualer, der skal ikke være nogen fælles sang, der skal ikke være nogen ceremonier. Intet af det, som karakteriserer alle andre religioner, er med ved Martinus. Men så er det, som man vil sige, hvis det er noget, der beskæftiger sig med Gud, så er det en religion. Og det må man så selvfølgelig sige. Martinus' kosmologi, det er læren om universet. Det er læren om det velordnede univers. Martinus' kosmologi, det er simpelthen teorien om alting. Det er alt, hvad der eksisterer. Og Martinus har så en definition af guddommen, og det er, Gud er alt, og alt er Gud. Inden for jødedom og kristendom og islam, så ser man universet og menneskene. Det er noget, som Gud har skabt. Det er Guds værk. Så er Gud altså adskilt fra universet og værket. Sådan ser Martinus det ikke. Og det vil så sige, at jeg er til og med en celle i guddommens organisme. Et hvert levende væsen er en celle i guddommens organisme. Jeg tror også, der er nogen, der kalder det for panteisme. Altså, det vil simpelthen sige, at når jeg går i naturen, så går jeg i Guds organisme. Når jeg er sammen med andre mennesker, så er jeg sammen med Gud, så han har en helt anden måde at se det på. Så man kan sige, ja, Martinus' kosmologi er en religion i den betydning, at det beskæftiger sig med Guds begrebet. Det gør det. Men jeg vil sige, at det beskæftiger sig med Guds begreb på en videnskabelig måde. Det beskæftiger sig ikke med Guds begreb på en religiøs måde. Og netop som Martinus, han prøver virkelig på at understrege, man skal endelig ikke tro på noget. Han advarer mod, at man tror på det. Han opfordrer i den grad til, at man afprøver alle hans analyser. Martinus kommer ikke med noget som helst udsagn, som man ikke har argumenteret for. Han analyserer og argumenterer for alle udsagn og siger, du skal ikke acceptere det her udsagn, før du har bekræftet det ved egen logik og egen oplevelse. Men altså, så er Martinus' gudsbegreb, det er jo også det samme som det levende univers, det er det samme som alt, hvad der eksisterer. Jeg har lige sådan en lille vits her, at jeg bliver altid så irriteret over, når jeg får priser uden moms. Så siger man, det vil jeg gerne købe, så når man køber det, så skal man have momsen oveni. Så i min bog der, så har jeg prøvet på at forklare, Gud er alt, hvad der eksisterer. Alt er medregnet, inklusive moms, punktum. så det er jo et andet gudsbegreb, Martinus har, når det hele kommer med. Men så siger Martinus jo også, han kan ikke forhindre, at der er nogle mennesker, der tror på det, han har skrevet. Og det synes jeg også selv, jeg kan se, at der er nogen, som er kommet i kontakt med Martinus, som tror på Martinus som autoritet, ligesom man ville tro på Buddha og Jesus. Og at man ligesom, hvis bare Martinus har skrevet det, så er det sandt, ikke sandt. Det kan Martinus jo ikke forhindre, at der er nogen, som tror blindt på alt, hvad han skriver, og taler om det på samme måde, som religiøse taler om deres religion. Det kan han jo ikke forhindre. Men det viser jo så bare, at så har de ikke forstået det, fordi at... Og så kan man så også sige, at al religion har jo en vis sekterisme, altså vi er adskilt fra de andre. Og Martinus er inde på, man kan ikke komme og sige, at jeg har jo et dårligt forhold til mine medmennesker, men jeg har et godt forhold til Gud.
Det siger Martinus, det kan ikke lade sig gøre. Og man skal ikke komme og sige, jamen jeg har et dårligt forhold til Gud, men jeg har et godt forhold til mine medmennesker. Altså det hænger sammen. Og det vil sige, at der en, altså det der Martinus hele tiden fokuserer på, det er helheden, det er guddommen, det er alle de andre, og det er der overhovedet ikke noget som helst sekterisk i. Jeg vil næsten sige, at enhver religion har jo en afgrænsning. Der er også i menigheden, og de andre der udenfor. Og som jeg lige prøver på at føre, Martinus taler om religion, ja, men det er livsreligion. Og det vil sige, at alle er inkluderet i livsreligion, og derved adskiller, synes jeg så alligevel, Martinus fra alle andre religioner, hvis man vil kalde det for en religion, for enhver anden religion er afgrænset fra de andre. Altså, vi har en menighed, og vi er anderledes end de andre, ikke sandt? Det er også, og så er det hedninger, det er også de andre, ikke? Det mener jeg også, man kan sige, det er et karakteristisk træk for en religion, ikke? Altså, man har en opfattelse, som så at sige udelukker de andre, eller, og det er jo, Martinus, det er jo al kærlighed alt sammen, og det er jo hele tiden det, man skal indstille på. Hvordan kan jeg gavne helheden bedst? Og Martinus mener jo også, at vores næste, det er ikke bare andre mennesker, det er også dyrene, og det er også vores mikroverden, det er organerne, det er cellerne, det er molekylerne, altså så det er altså virkelig ikke nogen form for favorisering og sekterisme. Og det ligger der, mener jeg, i alle andre religioner, man favoriserer dem inden for sin egen religion, ikke? Og der findes ikke noget medlemskab i forbindelse med Martinus kosmologi. Han modsatte sig i den grad. Og personligt understreger han hele sit liv igen. I skal ikke koncentrere på mig, og jeg er ikke nogen guru og så videre. Altså han er gang på gang på gang. Altså ligesom, og de der kender mig, han var så beskeden og holdt hele tiden sin person i baggrunden. Han sagde hele tiden, det eneste drejer sig om, det er det, jeg har skrevet. Og det eneste drejer sig om, det er det rigtigt, det jeg har skrevet, eller er det forkert? Kan I vise, om det er rigtigt eller forkert? Så på den måde så adskiller han sig så også fra alle andre tidligere religioner med Muhammed og Jesus og Buddha, som dyrkede en autoritet, ikke sandt? Og det var Martinus jo klar over. Det kan ikke være den slutlige udvikling. Det er netop det, at man selv skal blive sin egen autoritet, og man skal ikke tro på andre, man skal ikke acceptere noget, fordi at det er sagt en autoritet. Man skal selv blive en autoritet, man skal selv forstå det hele. Og der er Martinus værk en selvhjælp til at blive suveræn. Martinus værk er ligesom floren, det er en hjælp til at lære blomsterne at kende. Så er Martinus værk altså en hjælp for mennesker, der er interesseret i til selv at komme til at lære livet at forstå. Livets bog er en håndbog i at iagttage livet. Du skal ikke tro på det, men det er bare det, at man kan faktisk lige få et enkelt ekstra skub, fordi Martinus systematiserer det og siger, og så kommer han med det, jamen hvis man gør sådan og sådan, så er det en konsekvens. Når mener han det? Jamen så har man jo noget at gå efter. Nu kan jeg prøve at teste det i historien og i samfundet, i aviserne og i nyhederne, i mit eget personlige liv. Og jeg har kendt det siden min barndom, og jeg vil faktisk sige, jeg synes ikke, jeg har oplevet noget, som kan modbevise Martinus. Men så får det jo en vældig kraft for mig, fordi jeg har så at sige livet igennem de her briller hele tiden, ikke? Jeg har ikke fået alt bekræftet, hvad Martinus har skrevet. Men jeg synes ikke, jeg har oplevet noget, som modbeviser det, han har skrevet. Ja. Jeg har lidt noget, du snakker om først med Martinus. Det er jo, at det er erfaringerne med at leve fra liv til liv til. Ja. Men hukommelsen. Ja. Følger Martinus, hvilket du ved noget om, at sidder den krop, man, der lever nu og dør hukommelsen, mens erfaringerne lever videre? Eller hukommelsen, hvor... Ja, jeg tænkte måske på så at vise et symbol. Der har Martinus tegnet sådan strukturen af et levende væsen. Og der taler han om, at alle levende væsener har et jeg, en evig væsenskerne. Vi har vores centrumsfølelse, og det er så det, han kalder overbevidstheden. Og det er så heroppe, hvor alle de her omtalte talenter, de ligger lagrede. Altså og det her, det er så energiernes verden, det er erfaringernes verden. Og så når vi gør alle de her erfaringer, så kan det lagres deroppe. Så taler han om, at vi har noget instinktenergi, det varetager alle automatfunktioner. Tyngdenergien ligger i stor grad bag vores fysiske krop. Så taler han om en følelsesenergi med gul farve, og intelligens med grøn, og intuition med blå. Og så hukommelse med lys indigo farve. Og så kan man sige, at man kan have en viden på forskellige niveauer. Og det første vidensniveau, det er som dagsbevidst hukommelse, hjernebevidst. Det kalder han så for A-viden. Og han taler altså om, at man kan skabe et talent i tre trin. A, B, C. Og man kan også have en viden på A, B, C-stadiet. Og når det er knyttet til hukommelse, så er det altså dagsbevidst, så er det hjernebevidst. Det er det første, mest primitive stadium. Men hvis jeg nu for eksempel begynder at skrive på computer, så går jeg på 10-fingerkursus. Eller hvad hedder det? Jeg går kurs for at lære 10-fingersystemet. I gamle dage, når der var et K, og der var et S, og der var et L, altså så, der var man jo nødt til helt hjernebevidst og dagsbevidst se, hvor tangenterne var at trykke på dem, ikke? Men hvis man så gør, som de siger til de der kurser, så opdager man jo nu, hov da, nu, altså første gang jeg opdagede det,
Fingrene gik af sig selv, at jeg skrev et ord. Jeg synes, det var da næsten et mirakel, ikke? Men da er det ikke længere hukommelse. Så er det kommet op på det, Martinus kalder for B-viden, eller talentet er kommet på sit B-stadium. Jeg har gentaget det så mange gange, at det begynder at gå af sig selv. Og så er der nogen, de kommer op på 400 anslag i minuttet, og de kigger bare på manuskriptet, og flyver fingeren. Det er virtuos. Så er det altså C-viden, ikke? Så det vil altså sige, at en viden kan godt, så at sige, gå ud af hukommelsen og gå over i det, han kalder talenter og automatfunktioner. Og det der B-stadium, det er sådan på overgangen til det. Og der tror jeg nok, som du må sige, altså nu har vi her en hukommelse i det her liv, ikke også? Dagsbevidst og hjernebevidst hukommelse. Det vil jeg mene, når vi dør, så bliver der slukket for den. Så, og den tager man ikke med sig. Det kan man ikke tage med sig. Fordi jeg har min dagsbevidsthed her i det her fysiske liv, ikke? Det er her i hjernebevidst. Men alt, hvad jeg så har gentaget til en vis grad, det er så blevet talentkerner, ikke? Og så kan det være, nu de har bare kun tegnet en i hver farve, ikke? Men altså, hvis jeg har øvet mig en lille smule i at tegne og male, så har jeg et lille talent, ikke? Og det bliver lagret heroppe, og det tager jeg så med mig. Så man må faktisk sige, altså, medfødte talenter, det er jo en tidligere optræning i viden og kunden, og det startede som dagsbevidst viden, og det startede som hukommelse, ikke? Altså, jeg ved ikke, det er næsten ligesom på en computer. Man har sådan en arbejdshukommelse. Men hvis det så bliver mere og mere information, så bliver man nødt til at lægge det ned på harddisken, ikke? Altså, man har store programmer og så videre. Det er begrænset, hvor meget man kan have op i arbejdshukommelsen. Og det er ligesom, det er begrænset, hvor meget man kan have i den dagsbevidste hukommelse. Vi bliver ved og bliver ved og bliver ved og bliver ved. Så er det jo dejligt, at der er noget, der kan gå ud af arbejdshukommelsen og blive lagt ned på harddisken, ikke? Og det bliver lagt ned på harddisken, når det er blevet til talenter eller talentkerner på B- og C-stadiet, så bliver det lagret. Og når vi dør, siger Martin, så er det i virkeligheden, det er tegnet i dobbeltformat. Det er også jeget og overbevidstheden og den fysiske krop, og det er jeget og overbevidstheden. Og alle lægemerne, både de fysiske og de åndelige, når vi dør, så er det altså faktisk bare det orange lægeme, der forsvinder. Men så forsvinder jo altså også, hvad skal man sige, hukommelsen og dagsbevidstheden på det fysiske plan. Så når jeg bliver født i næste liv, så kan jeg ikke huske. Normalt kan man ikke huske, hvad man har været, man kan ikke huske, hvad man har lavet. Men man kan få resultatet med sig, fordi de her skæbnefrø, talentfrø, igennem lejen, så bliver de jo gradvist opvækket. Ligesom så de der rovdyr unge, de går og overfalder hinanden. Og til sidst, når de er voksne, så kan de overfalde andre dyr, lige så vel som de kunne, da de var voksne i tidligere liv. De der overfaldstalenter, de bliver jo ligesom vagt til live i repetitionen, ikke? Og sådan er det så med alle vores talenter, ikke sandt? Og det er da også, kan man da se, når der er nogen, det bliver vældig dygtige til tennis eller fodbold eller lidt, så begynder de jo allerede i barndommen, ikke? Altså, der kan man så se, at så har de jo virkelig et stort talent med sig, fordi at det tager lang tid at repetere det. Så jeg ved ikke, om nogen af det, du tænkte på. Jo, altså. Men Martinus, han skelner så, altså, kan man sige, mellem A-viden og talent på A-stadiet. Og det er hjernebevidst og dagsbevidst, og det ligger i hukommelsen. Og det næste trin, det bliver altså, at det bliver hængt op på evighedsstativet. Ja. Og så overlever det den fysiske kropsdød. Og så har man med, når man bliver født, som indbygget talenter. Men de kommer ikke til syn lige med det samme. Men så efterhånden, som man leger og udvikler sig, så begynder de lige stille at blive vagt til live. Og når man så er 30 år, så er de vagt til live. Dog siger Martinus også, at man kan godt har opdyrket nogle talentkerner på lang række områder. Dem er man egentlig færdig med. Og så får de faktisk lov til at ligge i dvale. Og så er de ligesom ude. Han siger, det er lidt ligesom isbjerg. Der kan man kun se den øverste tiende del. Der ligger nu under vandskorpen. Vi har levet, snart kom til dig, vi har levet tusinder af liv. Vi har så mange erfaringer. Og vi har ikke det hele op i dagsbevidstheden nu. Men det er jo ligesom et motiv for hver liv. Det er noget, vi skal lære i hver liv, ikke sandt? Så det er jo tit lidt af det der problematiske og det svære, vi har op. Og vi kan faktisk, det lyder jo dejligt, vi har faktisk store reserver. Vi kan godt have talenter, som vi er færdige med, og de er helt i orden. Men jeg kan ikke blive ved med at sysle med det samme og det samme. Jeg kan ikke blive ved med i altid at bare sysle med mine stærke sider. En gang imellem, så må de svage sider komme op i dagen, ikke? Og sådan er det jo faktisk hver eneste inkarnation, hver eneste liv. Så er der nogle af de svage sider, der kommer op i. Så på den måde, I har flere talenter, end I tror. Så det er dagens gode nyhed, ikke sandt? Det kan godt være, at I faktisk er ret geniale og har store talenter på andre områder, men nu ligger de lige og sover lidt, fordi nu er lige noget andet der på dagsordenen. Det er lige nogle af vores svage sider, som skal have en omgang. Ja, du markerede dernede. Ja, det er i forbindelse med hukommelse. Ja, det er et spørgsmål i forbindelse med hukommelse, ja. Ja, mit spørgsmål går så på, når jeg arbejder med kropsterapi. Ja. Ja. Hvad er for nogle oplevelser, de har.
Ja. Fordi de har fortrængt det. Ja. Ja. Så hvor vil du frisere det? Ja, det bliver begyndt at blive lidt svært og lidt detaljeret, og jeg er jo ikke så meget inde i den der kropsterapi, men Martinus fortæller jo sådan generelt og principielt, at alle sygdomme har deres start i psyken. Altså, at det er på grund af vores tænkning. Og Louise Hay har jo også lavet sådan et sygdomskatalog med, at der er et symptom, og der er en tankefejl, og det er så den rigtige tanke. Så det. Og som jeg så har forstået det, så er det så måske, hvis man har en eller anden spænding i psyken, så kan den også sætte sig en spænding i kroppen, ikke? Og nogle gange så kan det sådan gå begge veje. Hvis man så går ind og masser eller masserer på det sted, hvor spændingen sidder, så kan det godt udløse noget op i psyken. Og det er jo så netop, altså begynder man jo at arbejde med det i psyken, som har fremkaldt problemet. Og jeg tror også, det kan være den anden vej rundt. Hvis man begynder at få noget bearbejdet psykisk, så kan den spænding forsvinde af sig selv. Altså det er jo sådan en dynamik der, imellem de der ting, ikke sandt? Så, og det er vel også, så længe man bliver ved med at gå i en tankefejl, jamen, så kan man også blive ved med at gå i den spændingstilstand. Men hvis man kunne komme ud af tankefejlen, så vil den der spændingstilstand også gradvis forsvinde. Så skal jeg pege på symbolet. Hvad? Vil du have mig til at pege på symbolet? Ja, hvordan vil du placere det? Hvor kom det, hvis du lavede tre niveauer? Ja. Jamen, der vil jeg... Nu kan man jo bruge ordet hukommelse på mange forskellige måder. Men jeg vil så faktisk sige, altså, at talentkerner så, det er også en slags hukommelse. Altså når fingrene løber hen over tangenter, så er det også en slags hukommelse. Men det er ikke bevidst hukommelse. Og jeg vil så sige, at hvis det allerede har sat sig til en spænding i kroppen, ikke, så er det fordi, man har haft nogle forkerte tanker, som man har gentaget så mange gange, at nu går det automatisk, og man tænker ikke engang på det. En gang så har det været bevidst, ikke? Men nu er det gentaget så mange gange, nu er det ikke bevidst længere, nu sidder det i kroppen. Så er det ikke dagsbevidst hukommelse. Men det er trods alt en slags hukommelse, som du er inde på. Men det er ikke en dagsbevidsthed, men det er faktisk ude af dagsbevidstheden, fordi det er blevet til automatik. Så sådan vil jeg sige det. Martinus har jo også nævnt med sygdom, de har to stadier. Det er årsagsstadiet, og det er symptomstadiet. Og han bruger så det her eksempel med, hvis nu man er stresset og nervøs i et par år, man bliver måske forfremmet og bliver chef, og så bliver man vældig stresset og nervøs og går i det pres. Og så efter 2 år, så får man mavesår. Så siger han, jamen de 2 års stress, det er årsagsstadiet. Eller han siger også årsagsstadiet og virkningsstadiet. Og virkningsstadiet, det er det samme som psykolog. Så lige pludselig har man ondt i maven. Men så er det for sent. Fordi så er man jo blevet syg. Og det er så igen med de der spændinger der. Det er klart, altså forud for, at de der spændinger satte sig i kroppen, så er det været et årsagsstadium, ikke? Og når de så gør ondt, så er det altså fordi, at man har gentaget det, og gentaget og gentaget og gentaget det, at det så til sidst har sat sig som et symptom eller en sygdom. Men så siger Martinus alligevel, at det er jo en stor guddommelig hjælp. Fordi hvis man gør noget, der er forkert, så skal man jo gerne have at vide, det er forkert. Det var ligesom, jeg begyndte med ham, Alexander. En hver, der kan påpege en fejl hos mig, vil jeg betragte som min ven. Og så kan man sige, det er jo kedeligt, at man går og laver en masse fejl og aldrig finder ud af det. Men det sørger naturen altså for. For hvis man bliver ved med at gøre en fejl, så får man et symptom, så går det ondt, og så får man en spænding. Og på den måde er det faktisk en hjælp. Han taler lige frem om, at sygdom, det er det gelænder, der beskytter en mod at falde ned i afgrunden. Så det er ubehageligt, men det er det, der bremser det op og siger stop. Det er en alarmklokke, der ringer. Det er en rød lampe, der blinker. Her er noget galt. Så på den måde kan man ligefrem sige, sygdom, det er vejen til sundhed. Fordi hvis man gør noget, der er forkert, man ikke ved det, jamen så bliver man jo syg, men man kan komme ud af det, takket være, man kan opleve virkningen. Og det er jo ligesom alt andet, som er så logisk, det er loven for årsag og virkning. Men man gør noget ting, og så har det en virkning, ikke? Og den virkning, altså hvis så det, man gør noget forkert, så får det jo en virkning i form af en spænding eller en sygdom. Og hvis man så begynder at arbejde med det at blive bevidst i det, så har man jo mulighed for at holde op med at gøre det, der har fremkaldt det. Så bliver man bevidst. Det er jo så det der helbredelsen i det, at man bliver bevidst i, hvad der er årsagen til det. Ikke? Altså der må være en eller anden årsag til den her spænding, og bliver man så bevidst i det, så har man jo mulighed for at begynde at sætte ind og behandle det. Apropos mirakel og mirakelhelbredelse, så kan man jo også godt blive helbredt ved en mirakelhelbredelse. Ikke? Men hvis man fortsætter med at gøre det, som var årsagen til sygdommen, så bliver man jo alligevel syg ad åre igen. Så man kan jo sige, at den slutlige løsning på sundhedsproblematikken er ikke en hær af healere og folk, der kan lave mirakler.
den slutlige løsning på det er, at man holder op med at gøre det, som har været årsag til det. Men det kan man aldrig vide, hvis en får en mirakelhelbredelse. Det kunne være, at vedkommende havde lidt nok, og så er det blevet underligt at komme ud af det. Ligesåvel som jo altså, hvis man er syg, og man kan få en operation, og så bliver man ikke syg mere. Man skal selvfølgelig hjælpe folk så meget, man kan, at få dem ud af det, ikke? Men operationer og healing og mirakelhelbredelse, det er ikke den slutlige løsning. Den slutlige løsning er, at man holder op med at gøre det, som har fremkaldt sygdommen. Yes. Må ikke det være nok? Tak for i aften. Tak for interessen.